It's got an eagle on the bottom. Cool, fair, my fingers. A red evolution. Evolution tip. A quick time. Ja, og det er et musikstykke, vi spiller for, at de har været over bestille teamet for Red Evolution. Så skal vi lige der kigge derude og hjælpe dem. Ja, det er sgu fordi, der er ild i et eller andet inde nu. Jeg skal lige der se. Ja, der står og lort af springet i lort. Ja, kom op til sted. Ja. Der står lige og spørger rullet lidt, og det skal lige på med lavetryk over. Så er vi der. Jeg kunne godt nok tænke mig at prøve at gå op og se den der var om i åndrende selv over den der case.